Hej, Johan. Hej, Jonas. Velkommen til. Det er jo vores testcenter, som der står ude på skiltet, ikke? Der er en skala fra 1 til 1000. Hvor vil du sige, at jeg ligger henne i forhold til skabelsen? Så tror jeg nok, du ligger lidt højt op i skalaen. Jeg har haft lidt sjovt med ham, der har sagt en par gange. Du er sådan en lille pebeskild, synes jeg. Hvad siger du til det? Det er jo den helt nye teststrategi, vi kører med i hele landet. Alle skal have den helt nye. Selv børn i Østrig poder sig selv med den nye test. Ja. Og dagen er kommet nu, hvor at jeg for første gang skal prøve den nye test. Du tager et par sekunder i hver næsebor. I hver næsebor? Ja. Nu føler du lige som, nu skal du også have pinden ind i ørerne, vel? Hvad fanden er det? Nu finder jeg for noget. Hvorfor er den så bedre? Nu skal den ind i besøget de to huller, kropshuller. Ja. Okay. Det er sådan, kilder det her, det venstre lidt. Det er det, jeg siger. Åh, nej. Åh, man ved jo, den er god, når man trækker tårer. Var det det? Ja, det var det. Ah, okay. Den var du god til. Og den er lige så sikker som de andre? Ja. Lars Løkke, når han kommer, ikke? Åh, ja. Ham kan jeg også. Har du testet ham før? Nej. Du har selvfølgelig tavshedspligt, så det kan du ikke sige, hvis han spørger dig om, hvordan jeg reagerede, da jeg blev podet, så er du siger det selvfølgelig bare, at jeg var trooper. Jeg har aldrig pevet. Jeg har aldrig haft tårer i øjnene efterfølgende. Hej, hej. Hej. Goddag, Lars, og velkommen til. Mange tak skal du have. Nå, det er den nye berømte, ikke så langt op i næsen prøve. Det er den der. Jeg laver selv den anden derhjemme. Ja. Jeg har sådan en kasse med den gamle næseprøve. Men det er lange? Ja, ja. Nå. Og hvordan klarer du det? Det er klart fint. Det er fint? Ja. Hvordan gik det med Anders, da han skulle have den her? Altså, Anders, jeg vil sige, han er lidt af en pivskid. Ja, det ved jeg godt. Ja. Ja. Altså, okay. Ham skal bare løbe efter her i huset for at finde ham, når man skal tage til. Okay, Mr. Cold as Ice. Mm. Det er jo lidt ligesom at pille næse, ikke? Ja. Det er det nemlig. Jeg synes, jeg kan huske, at engang jeg var barn og pillede næse. Det er jo mange år siden, jeg holdt op. Det er mange år siden, jeg blev næse. Hvad så? Det klarer du. Det er okay. Tak skal du have. Det må jeg sige. Ikke noget pivskideri her. Der, nej, overhovedet ikke. Meget mere behageligt. Ikke? Den anden, der skal man lige sådan lige, når den kører op, når man rammer hjernen. Ikke? Ja. I kvarter skal du være selvgarantænet lige nu og passe. Ja. Yes. Super. Efter du har fået den svar på den.